Jeg havde feber for 2 uger siden. Der er jeg virkelig tæt på at ringe til dig. Nej, ikke fordi jeg havde feber. Så var ikke nogen andre, der skulle være der end dig. Min mor, hun spørger altid ind til dig. Hvordan du har det, og hvad du laver og sådan. Hvad siger du så? Du skal sige til mig, at du er helt sikker på det her. Jeg er sikker.